alle sammen, det er den Mandiel her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Modded Minecraft. Oh yeah, baby. Sidste gang, der lavede vi sikkert noget helt vildt spændende. Vi gik nemlig i gang med at bygge den her sådan zoologisk have / Jurassic Park inspireret ting. Og det var en rigtig god respons på. Jeg fandt jo en tiger. Jeg fandt nogle pandaer. Og jeg har rent faktisk arbejdet en god chat mere over i dyreparken. Og vi skal også arbejde lidt videre på det i dag. Jeg har lidt forskellige ting, jeg vil vise jer derovre. Inden vi går derover, så vil jeg lige vise, at her hvor jeg har min opbevaring, det har jeg rykket. Jeg har nemlig rykket det over til dyreparken, for lige nu er det der, hvor vi arbejder. Så det giver mere mening, hvis vi har de her ting over ved dyreparken. Sådan der. Lad os prøve en gang nu. Skal vi lige se, om vi kan komme derover i et hug? Det tror jeg ikke, vi kan. Vi kan prøve. Ej, ved hvad, det er næsten bedre, hvis vi går langs stien her. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget det her, jeg havde sidste gang. Åh, oh, nej, der er spøgelse. Hvad sker der, spøgelse? Gå væk. Kan vi slå på spøgelse? Sådan. Åh, oh, vi satte ild til spøgelse. Fedt. Åh, oh, der døde spøgelse. Puha. Vi fik en lootbag. Skal vi lige se, hvad der er i den lootbag her? Der var en potion. Want. Jeg ved ikke lige, hvad den gør. Det kan være, vi finder ud af det på et tidspunkt. Men jeg har lavet sådan en lille sti her, hvor vi kan gå. Og så kan vi nemlig gå hele vejen hen til dyreparken. Det kan godt være, I så noget af den her sidst. Men jeg synes, det er meget sjovt, at man kommer gående her. Og så er porten der. Jeg har ikke fået bygget nogen... Åh, der er et spørgsmål mere. Kan I høre det? Hvorfor er de ude om dagen? Hvor er I hen? Hvor er I hen, spøgelser? Jeg kan høre skeletter, jeg kan høre spøgelser. Okay, jamen vi går videre. Men det er meget sjovt, når man kommer gå ind her, man kan se porten. Jeg kan ikke huske, om den så sådan her ud sidst, det var her, men jeg har prøvet at gøre den sådan lidt pænere. Jeg synes faktisk, den er blevet meget god. Jeg kan godt lide designet i hvert fald. Men tanken er, at vi kommer gå ind igennem her, porten, og så kommer vi ind. Pandaen står lige der, sådan lidt middeltid. Så kom vi ind her, og så kan vi stå og kigge ud her på dyreparken. I kan se, der er lavet lidt om. Jeg har fået lavet et kort, hvor man kan se min verden. Den går vi ned og tager et kig på. Og så har jeg lavet et enkelt dyrebur derovre. Og jeg lavet en sti videre, fordi så kan vi komme videre ud i dyreparken. Pandaerne sidder her, indtil vi lige får bygget et område til dem. Det skal vi nemlig have gjort. Jeg ved ikke, om det bliver i dag, men det skal i hvert fald gøres. Så var der lige pludselig en hund forbi, så den har jeg tæmmet. Den sidder her og kigger. Men jeg har rent faktisk fået tæmmet en tiger siden sidst. Jeg har kaldt den tigerbasse. Og tigerbasse kan vi rent faktisk ride på. Whee! Det er helt vildt fedt. Det er super nice. Prøv at se her. Jamen, altså. Og den er faktisk sindssygt god til at hoppe. Prøv at se. Den hopper rigtig godt. Åh, ja. Så tigerbasse er altså bestemt en rigtig, rigtig fed ting, vi kan rende rundt og hygge os med her. Jeg synes, den er super lækker. Vi vil lige prøve at se, om vi kan hoppe over her. Ah, det kunne vi så ikke. Nå, okay. Men tigerbasse er i hvert fald rigtig, rigtig god. Måden, vi kan styre tigerbasse på, det er ved, at vi kan tage en... Hov, ja, vi kan selvfølgelig sætte os op på den, og så styre den på den måde. Men vi kan tage pisken, som vi fik lavet sidst. Okay, vil du have nu... Vi prøver lige at sætte os op på dig igen, fordi vi jo godt have, at du sidder herovre, så ved jeg sådan lige, hvor du er. Så kan vi gøre sådan her med pisken, fordi så sætter tigerbasse sig ned. Så det er super lækkert. Godt. Men herover har vi et kort, og I kan se derovre, det er min by. Den ting der, jeg zoomer lige lidt ind. Det er min by, der er der. Og så kan vi se, den der, det er dragen. Her har vi monumentet, hvor at kvisten er. Og hvis vi følger stien op her, så kommer vi så ind til her i dyreparken, hvor vi er nu. Og håbet er jo, at det bliver en rigtig stor, fin park, vi får lavet. Man kan se, lige nu er vi her. Hvis vi fortsætter lidt op her, så kommer vi til dyreburet. Og lidt længere heroppe, der har vi rent faktisk mit opbevaringssystem. Det er meningen, at jeg skal have sådan en rigtig fed kontrolcenterbygning her. Det er i hvert fald tanken. Jeg har i hvert fald leget lidt med design. Eller jeg har tegnet lidt på et papir og undersøgt ting sådan lidt, hvordan det kunne se ud. Men det kan være, at vi kigger lidt på det senere. Hvis vi kommer herover af, så har vi tigerbur. I kan se, så har jeg gjort sådan, at man lige kan stå og kigge ned på dem her. Det er de vilde tiger, og vi kan altså ikke tæmme de tiger her, fordi at for at tæmme en tiger, så skal det være en baby tiger, som man så
man tæmmer. Voksne tiger kan man ikke tæmme. Men jeg har lavet sådan, at de har sådan et lille område her, hvor at de kan gå i bad og stå og hygge sig og drikke lidt vand. Så skal der selvfølgelig laves lidt mere her, så det er sådan lidt mere, hvad skal man sige, underholdende for tigerne at være. Men det er i hvert fald tanken lige nu. Nå ja, I kan også se, jeg har lavet et vindue der. Tanken er, at jeg vil lave sådan en lille rum, hvor man kan gå ned og kigge ud på tigerne, så man, hvis man ikke kan se dem deroppe fra, så kan man se dem dernede fra. Men det kan vi jo arbejde lidt videre på et tidspunkt. Så, men det er i hvert fald mit tigerbord det her. Jeg synes, det er blevet meget godt. Det virker sådan rigtig, rigtig fint, synes jeg. Godt. Hvis vi så går tilbage af stigen her og op herover, så kommer vi op til mit kontrolrum. Ja, det er så ikke et rum endnu. Det er sådan set bare mit opbevaringssystem, der står her. Og jeg rykker det herover, fordi at vi skal arbejde meget i det her område, så er det lidt nemmere at have alle tingene herover. Måden de er for energi på, det er, at jeg har bygget nogle solceller. De er her, de er ikke sådan synderligt effektive, men hvis man har tre af dem, så kan de sådan snilt holde systemet kørende, sådan hele tiden. Så det er rigtig, rigtig lækkert. Og så har jeg gjort sådan, at jeg har lidt mere opbevaringsplads. Men det er simpelthen det, jeg har lavet siden sidst, og jeg synes faktisk, at det er en god chat, jeg har fået lavet mellem afsnittene. Det jeg tænkte mig, vi skulle lave lige her nu, det var, at vi skal ud og udforske. Vi skal ud og se, om vi kan finde nogle nye dyr til dyreparken. Og det slår mig lige, at det kunne være nogen af os, der tænker, hvor zebraen er henne? Zebraen er her. Det er zebrahullet. Vi skal også have lidt område til dem. Men der kom en masse gode bud på, hvordan vi kunne gøre de her forskellige ting. Der bygge områder, som repræsenterer det klima, eller det naturområde, som de rent faktisk lever i virkeligheden. For eksempel løver kunne være noget med en savanne og så videre, ikke? Men det kan vi prøve at kigge lidt på. Og lige nu skal vi have gjort klar til, at vi kan komme ud og fange dyr. Og den måde, vi normalt har gjort det på, det er jo ved at bruge de her sådan, golden lassoer. Og dem kunne jeg godt tænke mig nogle flere af. Jeg ved faktisk ikke, om det er noget, vi sådan har ressourcerne til, men vi kan lige prøve at kigge. Golden lasso. Og det kan vi vist godt lave. Jeg skal bare lige have nogle golden nuggets. Så jeg får lavet nogle flere af dem, og så går vi altså ud og udforsker. Så for at lave de her golden lassoer, der skal vi bruge 8 levels. Så lige nu render jeg rundt her udenfor og prøver at slå mobs ihjel. Jeg synes ikke, der spawner så meget ondt, men nå, der kom en zombie der. Fint nok. Lad os se her. Det er godt. Så det vigtige er sådan set bare, at vi får nogle levels. Jeg har lavet sådan, så jeg har 2 ekstra golden lassoer. Men jeg ville selvfølgelig gerne lige have, så jeg havde et par stykker mere. Fordi så når vi går ud og udforsker, så kunne jeg have en god chat dyr. Jeg kan jo godt lide, at vi har 2 af hver dyr i hvert fald. Det synes jeg er hyggeligt. Men selvfølgelig, hvis vi ikke kan finde 2 af et dyr, så må man jo bare nøjes med et enkelt. Men altså, jo flere lassoer, jo bedre vil jeg sige. Der er der godt nok nogle sjove lyde her. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se så mange af de her sådan mobs. Det kan være, de gemmer sig hernede. Det der. Hvad er det? Skal vi lige se det? Er det en varulv? Det er nemlig varulv. Sådan der, okay. De er sindssygt stærke, de her. Varulv. Du skal, jeg slår dig ihjel. Jeg håber, vi får et par levels for dig. Det er slet ikke sikkert, at vi får så meget. Hold da op, du er stærk, mand. Gør vi lige sådan her. Sådan der, yes. Kom du herover, varvul. Åh, sindssygt. Nu er der zombier og varvul efter os. Hold da op. Prøv at se. Vi har sådan en hel entourage af farlige ting efter os her. Sådan der, ja. Du skal bare have nogle bank, skal du. Sådan der, ja. Ja, der var en mere der. Og vi fik faktisk ikke særlig meget for at slå ham ihjel, synes jeg. Prøv at lige gå herover. Vi skal lige have noget mad. Sådan der. Ja, godt. Det er lige om lidt, så har vi i hvert fald nok til, at vi kan. Okay, nu har vi, så vi kan lave en golden lasso mere. Men jeg kunne godt tænke mig, så vi havde et par stykker mere. Hvad er det der? Den ser mega ond ud. Nu vil vi lige nødt til at slå den her zombie ihjel, og så må vi over og kigge. Okay. Hvad er du? Hvad er du for noget? Du er en big golem. Wow. Kan vi slå dig ihjel? Okay, lige om lidt, så bliver den. Så gør den noget meget ondt, ser du godt ud som.
Wow, prøv at se. Den bygger så stor til et eller andet. Åh, wow. Den bliver nemlig til en golem nu. Prøv at se, den samler ting. Oh, hold da op, den bliver garanteret totalt sindssyg. Det er som om mange af ben, ikke? Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan give den noget skade. Det er sådan, det kan man godt blive sådan lidt ked af. Nå, men den er måske heller ikke helt bygget færdig. Snart bygget færdig. Har den ikke snart nok til et ben? Jeg prøver bare at slå desperat på den. Sådan der, nu er der. Wow. Skal vi altså lige have noget mad? Hold da, den er jo fuldstændig sindssyg, den der. Prøv altså lige at gå herover. Skal lige have noget mad her. Den kaster bare med blocks. Det er jo vildt. Kan vi ikke slå den? Kan vi ikke slå på den? Jeg synes ikke rigtigt, vi har så meget held med at slå på dem, hva'? Damn. Spørgsmålet er, om vi skal slå den sådan lige i midten. Nu skal vi altså lige have noget liv her. Hold da om. Wow. Den er helt tosset, den der, synes jeg. Okay, nu slår vi den. Sådan der. Yes. Kom så, nu slår vi den ihjel. Det kunne godt være, at jeg bare skulle ramme i midten. Der. En gang mere. Fik vi den? Det tror jeg, vi gjorde. Og vi fik en block of diamond. Ej, hvor cool. Det var altså ikke helt dårligt. Vi fik ikke så meget XP, som jeg godt kunne tænke mig, men vi fik en helt block of diamond. Nice. Nå, men nu har vi i hvert fald, så vi kan lave en golden lasso mere. Jeg tror, vi må tage takke med det. Og så vil jeg ellers lige få lavet noget mad og sove en gang. Og så tror jeg, vi skal ud og finde nogle dyr. Prøv lige at se den der. Jeg skulle til at tage afsted. Og så finder jeg en heks. Og sådan en flyvende ting der. Ja, okay, den kunne godt nok kaste langt, den heks der. Slår vi lige ihjel. Sådan der. Hold da op. Den ser ikke, det er nok ikke en, vi er interesseret i at have i vores zoo. Der blev vi slået ihjel. Damn. Jeg fik min ting, men da jeg kom over, så på den her manticore, som slår os ihjel, den var væk. Nå, jamen det skal man vel ikke beklage sig over. Nu kan vi lige fjerne det her death point her. Remove. Så ja, det er jo fint nok. Den er væk. Nå, jeg vil fortsætte. Vi skal finde nogle dyr. Og jeg kunne godt tænke mig nogle rigtig eksotiske dyr. Jeg ved, at der er elefanter. Jeg tror også, der er løver. Der skulle være indhjørninge. Der skulle være alle mulige sjove ting og sager. Og jeg glæder mig sådan rimelig meget til, at vi får set nogle af dem. Jeg ved dog ikke, hvor man kan finde indhjørninger og sådan noget. Det har jeg ikke helt styr på. Men der er folk, der siger, at vi kan få indhjørninger og pegasuser. Og amen altså. Det er jo helt sindssygt, hvis vi kan det. Men vi må hellere komme i gang. Okay. Første ting, jeg har fundet, mens jeg er i gang med at udforske, det er den her. En lille chance cube, skal vi se. Noget obsidian. Kan det noget? Det ser ikke sådan ud, vel? Nå, men så fjerner vi det bare. Jeg synes ikke, at de her chance cubes har været sådan særligt givende indtil videre. Måske det er, fordi det er den mindste form for chance cube, vi finder. Hvis man havde kombineret dem med flere, så havde der nok været sådan en større udfald. I don't know. Men ja, jeg synes ikke, de har været sådan synderligt interessant indtil videre, de her chance cubes. Så det kan være, at vi skal kigge lidt på config-filerne til dem for at se, hvad der er muligheder med dem måske. Nå, jeg fortsætter lidt her. Der er en bjørn her. Jeg har set bjørne før, men det er en babybjørn. Jeg ved ikke, om man skal bruge baby. Ja, jeg ved faktisk ikke, om den er baby. Jo, den ser ud som om den blev lidt større der. Den tager vi altså lige med, den her. Så har vi en bjørn. Så har vi en and. Og en kalkun. Og en kalkun mere. Jeg kunne måske godt tænke mig, at vi fik sådan noget, der var lidt mere eksotisk. Det der, det ved jeg, er det en mulvap ting? Den graver i hvert fald. Skal vi prøve at se. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der er. Den er sådan lidt sky, ikke? Skal jeg prøve at lige grave ned en gang? Ja, det er sådan en mulvap. Okay. Fint nok. Og hvad er det for en, den der? Det er bare en lille fugl af en art. Okay. Jeg har ikke tænkt mig at tage anden og kalkunen, for jeg kunne godt tænke mig sådan lidt mere attraktive dyr. Ja, det er ikke, de er ikke attraktive, men sådan lidt noget andet. Åh, for eksempel, der er et vildsvin der. Et vildsvin, du vil gerne have. Sådan der. Åh, så nu har vi en bjørn og et vildsvin. Lad os prøve at se, hvad skal være det næste, vi får.
Jeg tror bare, selvom jeg har sagt, at jeg godt kunne tænke mig to af hvert dyr, så starter vi nok bare med at finde nogle forskellige nogen, som vi så kan bygge nogle habitater til her ind i vores, hvad det hedder, inde i vores zoologiske have. Kan vi fange en ent? What? Vi fangede en ent! Så vi skal også have et sted til en ent. Nice. Her har vi så pandabjørnene. Og her har vi så et vildsvin mere. Okay, yes. Det er bare en fugl. Godt, den har ikke noget bestemt navn. Jeg synes, vi har fundet nogle rimelig nice ting indtil videre. En bjørn, en ent og et vildsvin. Og vi har altså plads til to mere. Så lad os bare fortsætte. Nu bliver det vildt. Prøv at se herovre. Det løver. Vi har en elefant her også. Lad os prøve at se. Elefanter, dem har jeg set flere gange, så den kan vi altså komme tilbage efter. Men jeg er ret interesseret i en løve. Nu skal jeg prøve at se her. De er garanteret pivfarlige. Hvis der er en løveunge, vil vi meget gerne have den. Fordi jeg er ret sikker på, at løveunger, dem kan vi tæmme lidt ligesom, havde det været tigerunger. Nå, vi kan se, der er en han her, ikke? Det er en han. Mhm. Okay, du er sur. Ja, fint nok, du er sur. Så op. Nej, op. Ja, vi skal væk. Kom så væk. damn, de gør ondt, de der. De gør sindssygt ondt. Nå, vi kom lidt for tæt på i hvert fald. Jeg ved ikke lige, hvorfor min slime sling. Vi havde glideren på. Okay, det var derfor. Ja, okay, når vi har glideren på, så kan det hele godt glitche en lille bit smule. Ja, okay. Sådan det. Nå, vi har lidt mere liv nu, men vi skal nok lige have lidt mere. Her, godt. Lad os se, vi har en løve der. Vi har også en tiger, okay. Jeg kunne godt tænke mig at finde en løveunge. Er det en løveunge, den der? Nej, det er vist bare en hundløve. Okay, op. Sådan. Væk. Okay. Nå, så er vi er nødt til at liste os ind på de her, fordi det ser ikke ud som om, der er en løveunge lige nu. Det er også okay. Så får vi bare nogle vilde løver. Men hvis der var en løveunge, ville det altså være helt fedt. Lad os prøve at se. Der er noget herovre. Lad os se, om vi kan tage den her løve, uden at den ser os. Okay. Det kan vi ikke. Når den angriber nogen, så kan vi ikke. Damn. Nå. Okay. Nå, så er vi nødt til liste. Hvad med dig? Nej, okay. Nu angriber mig. Okay. Jeg er dårlig til at liste. Damn. Og her har vi nogle bjørne. De bliver sikkert heller ikke særlig glade, hvis vi kommer tæt på. Synes ikke, det går så godt med de løver der. Nej. Okay, nu prøver vi. Liste. Ja, de har dræbt alle de her kyllinger her. Okay. Den står der. Yes, sådan. Så har vi en løve. Godt. Skal vi se, om der er en lille løve også? Det kunne jo godt være, der var en lille løve. Ja. Der er nogle få, men det er ikke lige dem. Det er ikke lige dem, vi leder efter. Nej. Godt, nej, der står en anden løve derovre. Så må vi tage, hvad der er. Lad os se der. Det kan jo være, at vi kan få dem til at parre sig. Det ved man aldrig. Sådan, yes. To løver. Og den har ikke så meget liv, den her løve. Jeg ville egentlig også gerne have haft en hundløve. Men det var en vaskebjørn, der var der, var den ikke? Jo. Lad os lige prøve at se. Jeg er lidt i tvivl om, hvad vi har her. Jeg ved, jeg har en... Han, hvad er det? Det er en baby tiger. Okay, hvad kan vi undvære? Vi kan godt undvære den her sådan, hvad er det den hedder? Den der. Yes, vildsvinet. Vi vil hellere have baby tigeren, fordi så kan vi lige tæmme en baby tiger mere. Så kan jeg vise jer, hvordan vi tæmmer dem nemlig. Okay, fint nok. Jeg er nødt til at komme tilbage med de her. Jeg tror dog godt, jeg kunne tænke mig at få en hundløve. Hvis den ikke var så satans aggressiv hele tiden. Jeg kunne godt tænke mig en hund og en hanløve nemlig. Der er sådan, man kan meget nemt se forskel på dem. Hanløven har manke, det har hundløven ikke. Så lad os se, kan vi komme hen? Kan vi liste os hen og tage den? Liste. Nej, okay. Vi skal måske ikke sige liste. Liste. Den lige får den til os igen. Okay, kom nu. Nej, du er alt for opmærksom. Okay, kom her. Nej. Nej, okay, jeg troede lige, det var en babyløv. Det var det så ikke, det var et eller andet. Okay, yes. Godt, jeg er retur i basen. Det lykkedes mig at få en hundløve.
Men lad os se, vi har løverne her. Dem sætter vi lige herover. Godt. Så har vi en ent. Vi har en grizzly bear. Og vi har en lille tigerunge. Det kunne være, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne tænde tigerungen. Skal vi se, om vi kan lave sådan en medaljon til den? Lad os prøve at se. Medaljon. Det er sådan nogle her, vi skal have nemlig. Jeg ved faktisk ikke, om den der er bedre. Nej, vi laver bare den her. Den er billigere. Lad os bare se. Har vi nogle fisk? Lad os se, hvad har vi af raw ting, vi kan give dem? Vi har nogle raw salmon, og det mener jeg faktisk godt, vi kan fodre den med. Godt. Lad os prøve at se her. Tieren. Så sætter vi tieren her. Så giver vi dig nogle af dem her. Ja, så bliver du glad. Kan vi give dig en medalje på? Det kan vi nemlig. Og så har vi nemlig rent faktisk en ny tiger. Skal vi kalde, hvad skal vi kalde dig? Den anden hedder tigerbasse. Så kalder vi den her lille tiger. Sådan der, lille tiger. Men se, så har vi nemlig en tiger mere. Og vi kan så fodre dig med ting og sager. Der går lige lidt tid, før den rent faktisk bliver helt voksen. Nå, vi kan ikke tage den i den her endnu. Men vi kan få lille tiger til at komme med herover måske. Kom så, lille tiger. Hvis du får en fisk? Ja, okay. Kan vi få lille tiger til at sætte sig ned, måske? Det kan vi godt. Så kan lille tiger sidde der, nemlig. Ej, ved du hvad, du skal over til tigerbasse. Lad os sætte over til tigerbasse, det tror jeg meget godt. Men det er simpelthen en måde, man tæmmer dem på. Man fanger ungerne. Så fodrer man den nogle fisk. Det kan være salmon. Det kan være den normale raw fisk. Eller det kan være raw pork chops. Det er i hvert fald det, jeg har læst, man sætter virker. Vil du være sød og følge efter? Nej, okay, ved du hvad, så sidder du her, fint. Nå, du vil kun spise, når du står. Okay, ja, ved du hvad, du bliver siddende der lidt nu. Det er fint. Vi har nogle andre ting, vi skal kigge på. Fordi vi har også andre ting, vi godt kunne tænke os at undersøge lidt nærmere. Nemlig, vi har en ent. Jeg ved ikke, om vi kan have dem i et bur eller noget. Det kan godt være, at vi bare skal have et stort område, hvor de kan gå frit. Det kunne være ret sejt, hvis vi kunne det nemlig. Men vi har en ent. Vi har grizzly bear. Og vi har to løver. Løverne, der skal vi næsten have et bur eller det her, eller et område eller det her til dem, ikke? Jeg tror ikke, vi kan sætte dem her ned. Det vil nok være en dårlig idé. Mm-hmm. Så jeg har lavet det her område her, hvor jeg egentlig godt kunne tænke mig, at løverne skulle bo. Umiddelbart ser det en lille smule større ud end tigerne. Men ja, det går nok. Det vi skal have gjort, det er sådan set, at vi skal have lavet et lille område, hvor der skal være noget vand. Og jeg kunne faktisk godt, altså jeg tænker, at vandet skal være hernede af, da alle de dyr, der er herinde, skal have adgang til noget vand. Det synes jeg sådan er hyggeligt. Så vi skal have erstattet det her med noget sand. Men jeg bemærker mig lige det her område hernede. Prøv at se. Lige nu, der prøver jeg at bevæge mig. Jeg bliver sådan lidt fanget her. Nogle gange er jeg blevet fanget så meget, at det simpelthen er rystet. Og jeg ikke har kunnet bevæge mig. Lige nu ser det ud til at fungere meget godt. Det er lidt mærkeligt. Det kan være det, fordi at jeg skal vise jer, at det så bare fungerer. Ja, sådan er det jo. Nå, vi smider noget sand ind. Der har også været det, at tigerne rent faktisk har kunnet slå igennem den her mur. Det har været lidt mærkeligt, men sådan er det jo. Nå, lad os se. Der har vi noget sand her, så her skal der i hvert fald være noget vand. Jeg kunne måske godt tænke mig, hvis sandet gik en lille smule op. Ja, prøv at se nu. Jeg bliver sådan en lille smule fanget en gang imellem her. Jeg synes, det er mærkeligt. Det må jeg altså nok indrømme. Nå, lad os se. Jeg synes, det skal være noget sand. Der. Godt. Bum, og der. Prøv at se, nu mister jeg liv. Jeg ved ikke, hvad det er, der slår mig. Og hvorfor? Det er totalt mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Det giver absolut ingen mening. Men sådan er det altså. Nå. Lad os prøve at se. Ja, nu mister jeg liv igen. Lige her. Jeg skal ikke kunne sige, hvorfor det sker, og hvad det er, der rent faktisk trigger det. Det er bare mærkeligt. Nå. Okay, sådan der. Men det her område, der skal være vand i hvert fald. Og vi skal selvfølgelig have lavet noget murværk. Men der skal jo også være sådan, at der er en masse jord her. Fordi de skal jo gå på noget jord. Mm-hmm. Og jeg tænker, jeg kan faktisk meget godt lide det her med, at det er sådan lidt i etaper eller i etager, fordi det synes jeg faktisk fungerer rigtig, rigtig fint. Sådan så, at de kan gå sådan lidt op og ned i forskellige lag her.
Men jeg tror, det bliver meget godt, lige snart der kommer jord på. Så jeg vil lige prøve at smide jord på, og så prøver vi at se, hvordan det ser ud. Godt. Det begynder allerede at se meget bedre ud, når der kommer jord her. Det vi skal have gjort, det er simpelthen, at græsset skal få lov til at sprede sig. Vi skal have lagt noget vand ned her, og vi skal have lavet en mur rundt. Og jeg har fundet ud af, at jeg har sådan en, der hedder en swapping wand, som jeg har fået via nogle lootbags, eller fået det i noget loot på en eller anden måde. Det jeg tror, den kan, det er, at den rent faktisk kan erstatte blocks. Altså hvis jeg vil have den her blok til at være noget andet, så kan jeg det. Og det kunne jeg godt tænke mig at prøve, fordi at vi skal have en mur. Og vi kan lige finde de blocks, vi skal bruge til muren. Der skal vi have noget cobblestone. Skulle gerne have noget herinde. Lad os se, vi har noget cobblestone der. Vi har noget cobblestone her. Der. Og jeg tror så gar den her. Nej, det er faktisk ikke den rigtige blok, men den kan vi lave om via en chisel. Lad os prøve at se. Og vi har noget cobblestone wall. Nice. Godt. Så skal vi lige have vores toolbag frem, fordi vi skal lige have vores chisel. Og det er den. Godt. Lad os se. De blocks, vi gerne vil have, vi kan lige starte med at lave de her small bricks om. Vi vil gerne have den, der hedder en French 1 eller en French 2. Jeg kan overhovedet ikke se forskel på dem, så det betyder egentlig ikke så meget, hvad for en af dem der vi tager. Men vi tager bare sådan French 1 og laver dem alle sammen på French 1. Godt, lad os se der. Mm-hmm. Lad os lige prøve at se, kan vi give den her nogen? Nej, kan vi ikke. Vi kan prøve, lad os prøve at se, står der hvad man bruger den? Der står sneak og højreklik for at vælge en blok. Og så skal vi højreklikke på dem, vi gerne vil replace. Okay. Lad os prøve at se. Hvis jeg så placerer den her, så har vi sagt, det er den, vi gerne vil have. Hvad skal vi gøre det herover? Wow. Det er altså ret effektivt, må man sige. Det gør det noget nemmere. Kan vi så fjerne den der? Ja. Nej, det var ikke, vi vil have den der. Jeg vil bare se, om jeg kunne ændre moden på den. Det kunne jeg måske ikke. Prøv at gøre sådan der. Der. Ej, det går jo meget hurtigere på den her måde. Hold da op. Wow. Nu er spørgsmålet bare, hvor meget den replacer. Det ser sådan nogenlunde fornuftigt ud faktisk. Godt. Jamen, det tager jo ingen tid på den her måde. Fedt, mand. Det er super lækkert, at vi lige fandt den. Det gør hele processen så lidt nemmere. Ej, fordi så skal vi ikke se at fjerne dem selv. Super fedt. Det er klart, at nogle af de her mure skal være lidt... What? Den bruger experience? Nå, okay. Det var ikke så smart. Nå, men så må vi gøre resten manuelt. Det har jeg slet ikke lagt mærke til, at den brugte experience. Nå. Okay, jamen så gør vi resten manuelt. Så har jeg fået lavet sådan en forholdsvis næsten færdig indhegning. Jeg synes selv, det er blevet ganske udmærket. Jeg ved ikke lige, hvor vi skal have sådan en platform ligesom den der endnu. Hun bare kunne det være, at man gjorde det herop. Når man alligevel gik forbi her, så kunne man lige have en platform her og kigge ud på dem. Det kunne være ret nice. Men vi kan jo nok se, at den her bygning, som jeg vil have her, den kommer til at være et andet sted. For ellers så kommer vi til at ligge for tæt på hinanden. Men skal vi ikke prøve at placere løverne ned i, og så se, hvad de siger til det. Og så se, om vi har lavet mure der for, hvad skal man sige, for lave eller på nogen anden måde ikke fungerer. Jeg kan se, at vi mangler lige at placere vand derinde. Det er nok rimelig essentielt, at vi lige får noget vand i, inden vi får placeret løverne ind. Sådan der. Det jeg nu er spændt på, det er, om løverne rent faktisk støder på den, det jeg gør hernede. På at se. Lige nu går jeg lige ud, men jeg kan ikke komme lige ud, og jeg mister liv lige her. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det er. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare mærkeligt. Okay, skal du altså få løverne i. Sådan der. Kan jeg komme op? Godt. Okay. Det vi nu skal teste, det er, kan løverne ramme mig herfra? Nej, de kan ikke ramme her. Det er godt. Super. Hvad hvis jeg går herover? Kan de ramme her? Det kan de. Det vil så sige, at den her mur, den skal nok være en højere, ellers så dør folk. Mhm. Ja. Men vi har i hvert fald nogle lidt sultne løver måske. De er i hvert fald meget ops på, hvad der sker. Men vi må se, hvad de siger til deres nye bur her i vores zoo. De går i hvert fald og kigger lidt. Det ser meget godt ud. Ja, vi er nok nødt til at hæve den mur bare en lille smule. Eller også er vi nødt til at sænke det lidt derinde. Det kunne vi selvfølgelig også gøre. Men lige her for nu vil jeg nok bare lige lade dem være derinde. Og så rette det på et andet tidspunkt. Hvad er det der? Det er en snegl.
Okay, fair nok. Så siger vi det. Så siger vi det. Okay. Ja, men hvis I har nogle idéer til, hvad vi rent faktisk kunne putte ind i løveburet og tigerburet, noget legetøj eller et eller andet, vi kunne bruge derinde, så de ligesom havde noget mere at kigge på og sådan. Det er I meget velkomne til at skrive ned i kommentarerne, hvad I synes, vi kunne putte derind, fordi lige nu så ser det jo lidt tomt ud. Så ja, det må vi se på. Oh, hoppede den lige der? Ja, hvis vi kommer herud, så slår de på os. Ja, det er ikke så godt. Det kan være, at vi skal have lave et område her, man kan stå og kigge ned på dem. Ja, det må vi se på. Men i hvert fald, hvis I har nogle gode bud på, hvad vi kan lave ved de her to steder, så er I meget velkommen til at skrive ned i kommentarerne. Og det, jeg godt lige kunne tænke mig at gøre lige nu, det var faktisk få noget mere plads på min inventory selvfølgelig. Men jeg kunne også godt tænke mig lige at opdatere mit kort. Lad os se en gang. Det er det der kort. Det var nok ikke helt det, skal vi se. Der er ikke rigtig noget på det her kort, der sådan kan opdateres så meget. Det er nok det nedenunder. Det der, ja, lad os prøve at se. Blev det opdateret der? Ja, nu kan vi rent faktisk godt se, der er lidt mere på det ved siden af buret, lad os prøve at se. Ja, nu kan vi godt se, der er to indhegninger, ikke? Super lækkert. Så har vi nemlig opdateret det kort. Men vi skal selvfølgelig have rykket kontroltårnet her. Det kan jo selvfølgelig ikke være her. Det er klart, vi skal finde en lidt bedre lokation til det. Og vi skal selvfølgelig også finde et sted til de andre dyr. Det når vi dog ikke i det her afsnit. Men vi kan i hvert fald rykke kontroltårnet og måske lige lave sådan en lille skitse til det. Det bliver næste gang, lige for at kigge på kontroltårnet. Jeg kan se, at afsnittet har en forholdsvis god længde, så det bliver næste gang, vi kigger på kontroltårnet. Jeg har en god idé til, hvordan vi kan få det sådan lidt højt op i luften, og vi kan få en god udsigt op fra, vi kan få inkorporeret et elevatordesign i. Så det håber jeg meget på, at vi kan kigge på næste gang. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I har siddet og set med. Hvis I nød det her afsnit, må I gerne smide et like. Kunne I ikke lide det, så kan I også smide et dislike. Og som jeg sagde tidligere, hvis I har nogle gode idéer til de her buer, så er I meget, meget velkommen til at skrive jeres bud ned i kommentarerne. Yes. Jeg håber, I ser med næste gang. Vi ses. Hej hej.